Hej så, mit navn er Thijs fra Thijs Lassen, og jeg kommer fra Thijs Lassen. Og i dag, der har jeg ham med. Ja! Yeah. Og i dag, der skal vi lave en crossbar challenge. Så det går ned. Men lad os bare komme i gang. Nu skal vi starte om hvem der skal starte. Man har 5 skud, og den rammer flest gange har vundet. No straf. Ja. Sten, tre, fire, nu. Sten, tre, fire, nu. Han starter. Fuck. Crossbar. Trickshots for the win. Okay. Er du klar, Tobias? Ja. Hvem kan se, har du brugt? Det er de tredje. Fuck, hvor er det løgn. Det er mit tredje skud. Crossbar beast. What is that? Crossbar. Kom nu. Ja. Vand crush. Det. Er du klar? Ja. Hastig 20 crossbar træk. Alle sammen, Tobias er vandt. Du har noget værd at være. Skal vi lige bære sig lige her? Nå, men ja. Jeg vil sige tusind tak, fordi I gav sig med. Husk at like og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det endnu. Men ellers så bare... Hvad? Peace.